Velkommen til Opel i Hørsholm. Vi er her i dag for at præsentere nogle af vores fede biler. Og i det her tilfælde har vi valgt Grandland X, vores helt nye SUV. I sådan en SUV her er der jo masser af plads, og i bagagerummet så har vi 514 liter. Og hvis vi lægger bagsæderne ned, så har vi op til 1.652 liter. På sådan en Grandland X her har man fokuseret rigtig meget på dynamisk design, så man har på fronten her prøvet at lave en front, som er meget langstrukken. Det gør, at bilen virker lidt mere aggressiv. Helt smalle lygteprofiler, som også gør, at bilen igen kommer til at få lidt muskler og se lidt muskuløs ud. Lad os komme ud og køre en tur, så jeg kan vise jer, hvad bilen den kan. I dag tester vi en Grandland X, 1,2 liters turbo, 130 hestekræfter og 6-trins manuel gearkasse. I sådan en bil her har vi en masse fede features, og en af de ting, som vi gerne lige vil snakke om i dag, det er ratvarme. Ratvarme er jo som bekendt en rigtig, rigtig fed funktion her i Danmark, hvor vi har et relativt koldt klima mest af året. Udover det, så har vi også et system, vognbaneassistent, lidt på sikkerhedssiden, hvor bilen faktisk kan rette op, så bilen ikke utilsigtet kører hen over vejstriberne. Sidst men ikke mindst har vi vores connectivity-system, vores Apple CarPlay, som vi også vil gå i detaljer med lige om et øjeblik. Vognbaneassistenten er aktiv over 60 km i timen, og det vil så sige, at skulle vi køre mellem to vejstriber, så aflæser kameraet faktisk vejstriberne. Slipper jeg rattet, så vil bilen automatisk korrigere, hvis jeg kommer tæt på en af striberne. Hvis jeg husker at bruge min blinker, det vil sige på f.eks. motorvej, husk at blinke af, så slår den det midlertidigt fra, så vi kan få lov til at skifte vognbane, uden at vi får et ryk i rattet. For at vise jer, hvordan CarPlay fungerer, så har jeg en knap på rattet, og når jeg trykker på den, så giver jeg bilen en kommando, og så ser vi lige, hvad der sker. Kør til Holte Stationsvej. En anden smart funktion med Apple CarPlay, det er, at vi kan faktisk også foretage et telefonopkald. Og igen, det gøres med samme knap. Ring til Stig. Hvis du ikke vil lave et opkald, men derimod sende en sms, så kan bilen også klare det. Og igen, samme knap. Send sms til Stig. Hej Stig, vi ses senere i dag. Så fik vi gået alle de fede features igennem i vores Opel Grandland X, og den har selvfølgelig mange flere. Vi har også en masse andre fede biler i vores udstilling Opel i Hørsholm, så kig en tur forbi. Så sørger vi for at få jer klædt ordentligt på til jeres næste bilkøb. Opel. The future is everyone's.